Ikke jonglere. Og man kan sige, at det jeg kan gøre, det er, at jeg kan jo fra min leverandør, så kan jeg jo samle tingene. Og derved fra min leverandør få rabat på alle tingene. Og den rabat kan jeg jo give direkte videre til jer, der forhåbentlig vil købe produkterne. En samlet pakke og sige, at her er til cirka 40-50 dage, alt efter hvor meget jeg bruger af det. Og jeg køber det for den standardpakken her er til 750 kroner. Det vil koste omkring 900-1000 kroner på de gængse fitness kosttilskudssider, jeg lige gik ind på med de her mærker, med de her produkter i samme mængde osv. Jeg har samlet 3 produkter. Animal Pack. Alt du skal bruge af vitaminer, mineraler, antioxidanter, leverbeskyttende naturlige produkter, eller sågar digestive enzymes, altså fordøjelsesenzymer i. Altså, der er over 60 gode ingredienser i den her blanding. Og det er samlet i nogle små pilleposer, så du ikke skal gå, og jeg ved ikke mere om det, men jeg har tidligere skulle samle sådan nogle pilleæsker, og så 2 af dem her, så 3 af dem her, som var en andre beholder, det godt. Hjælp. Dem her, bum, en pose, åbner den, bum, ned med dem. Så har du alle dine sundhedsforbedrende kosttilskud inde på. Så har jeg valgt BSM Amino X, som aminosyre BCAA, altså alle de vigtige aminosyre, som jeg tager dem typisk lige før træning eller i forbindelse med træningen. Det er der, jeg ligesom har det vigtigste behov for at have de essentielle aminosyre i systemet. Skide godt mærke, rigtig god smag, kan stå inden for kvaliteten. Og så har vi Optimum Nutrition, ON, Whey Gold Stand. Nå, anyways, alle pillerne, alle pillerne ligger hernede i en pose, så at hver dag, der kan du bare stå op. Standard. Det er simpelthen det bedste proteinpulver, hvis du spørger mig, i forhold til smag og hvor godt det blandes op, og kvaliteten simpelthen. Det er simpelthen et fantastisk produkt. Så det er alle 3 ting, som jeg bruger i min træning. Og jeg har det strålende. Jeg har valgt en aminosyre uden koffein og tauriner og alle mulige opkvikkende midler, fordi jeg drikker kaffe og energidrik og sådan nogle ting også. Og så synes jeg egentlig, der er kommet en lidt kedelig tendens til, at alle mærker nu stopper koffein og taurin og guarana og alle sådan nogle ting i alle produkter. Jeg var inde og kigge på Jay Cutlers nye kreatinpulver, der havde de også, så vidt jeg lige husker, puttet nogle af de her midler i. Og de alle sammen reklamerer med, hvor godt du får det, når du tager vores produkter, og du føler dig bare, du er oppe kører, og du kan bare løfte så meget. Ja, det tror jeg, der pokker, hvis I fylder folk med koffein og tauriner og guarana eller taurin og så videre. Det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Desuden så får jeg det også direkte ubehageligt, når jeg får for meget stimulans. Så jeg vil hellere holde min koffeinniveau i skak selv, med hensyn til at tage en kop kaffe og en energiindrik og sådan nogle ting. Og så egentlig bare gennem mit tilskud sørge for at få en BCAA. Jeg tror ikke, det er sundt. Altså, jeg tror simpelthen, det er for meget det gode. Og alle produkter vil jo gerne have en opkvikkende effekt på kunden, fordi så har de haft en positiv oplevelse, og så sælger man mere af sit lort til folk. Det er jeg ikke tilhænger af.